jeg kommer ned, og så tænker jeg, hvad fanden jeg skal ind og underholde publikum, fordi de er kommet for at se mig, så er der kraftigt ikke et øje, fordi det er søndag. Men er der nogen, der giver at fortælle mig, det er søndag? Er der nogen, der lige giver at prikke mig på skulderen og sige, du skal ikke spille i morgen for helvede? Jeg kan jo ikke følge med alle dagene, for jeg har så meget at se til. Jeg kan ikke gå og tælle dagene, eller bare lørdag i går, og det kan da godt være, så kan jeg sgu da ikke lige regne ud, det er søndag i dag, mand. Det er sgu da kraftigt med der pligt, når det er professionelt cirkus, så skal de sgu da komme og sige, hvad dag der er søndag. Men det er der ikke nogen, der giver at sige til mig, hvad klokken er. Jeg ved ikke engang, hvad klokken er. Det er heller ikke nogen, der siger, jeg ved bare, at der ikke er en sjæl, og så kommer der en og siger, jamen du skal ikke være, det er søndag. Ja, for helvede, jeg ved godt, jeg ikke skal være der om søndagen, men jeg ved ikke, det ikke var søndag i dag.